Hey rotorpiloter, det er bare lige en lille intro til den her minikompressor, jeg købte ud i Biltema. Der er lidt skeptikere, hvilket også er 100% i orden inde på Facebook. Så derfor så har jeg lige tænkt mig at lave sådan en hurtig demo af, hvorfor jeg rent faktisk tror, den er okay. Om man kan sætte den til et 3S batteri, det ved jeg ikke, og jeg tør nok heller ikke at prøve, for jeg lige har forespurgt de kloge mennesker. Så derfor så har jeg bare lige sat sådan et batteri, jeg har med ude på min FPV-vogn, trækvogn. Og så den her lille kompressor, som snilt kan ligge i en rygsæk. Man er så heldig, at man også lige får sådan en lille fatbag med her, som jeg vælger at kalde den. Hernede til kompressorledning, og så selve kompressoren hernede. Og den kostede 249 kroner eller sådan noget. Nå, men så er der nogen, der er skeptisk. Ja, men den blæser jo ikke særlig meget og så videre. Nej, det gør den ikke. Nu prøver jeg lige at starte den op her. Og den larmer lidt. Den kan flytte en pakke smøger. Det er selvfølgelig ikke så vildt. Kan den flytte en hobbykniv? Nej, så stærk er den sgu godt nok ikke. Men den er altså også mobil. Men hvis man lige holder på den her, den er tryg, så er det fint. Og det er det, vi skal bruge til ude i plutten. Hvis der er sne, regn, whatever, så kan man lige tage den her og give den tryk på. Er der andet, jeg kan prøve med? Den her, den er forholdsvis tung. Jeg tror sgu ikke, den kan rykke den der. Vi prøver. Jeg tror vist godt, den kan løse formålet. Medmindre man gider at slæbe rundt på en 1000 liters kompressor ude i plutten med... ja, jeg prøver lige den her, når det ikke larmer så meget. Den der, den kan sagtens gøre tricket. Den må maksimalt være tændt i, jeg tror det er et kvarter. Og det bruger man jo ikke. Man tager den bare op, lige kører hele korten igennem. Så thumbs up for mig af. Og så håber jeg, at der er nogle af skeptikerne, der siger, ja, det kan da egentlig godt være, at man kan bruge det. Hej!